Så har jeg lige lavet den første kropsterapi og naturterapi kombineret session her i Katalonien i den her omgang. Både jeg og klienten bliver utrolig hjulpet af naturen til at det at trække vejret holder op med at blive en teknisk disciplin og noget, som klienten skal eller kommer på arbejde i. Vi fandt ind i sådan et virkelig smukt flow med at sige lyde, som kom af sig selv, og som på en eller anden måde afspejlede også lyde, der kom ud af de 2 heste, der gik lige ved siden af, og den ene lagde sig på ryggen og skulle klø sig på og lavede alle mulige hestelyde. Og der lå en kat og spændt på en sofa lige ved siden af. Og man kan høre floden. Man kan høre fugle. Og så er der den her stilhed. Og det her bjergmassiv. Og alt det går ind og taler til noget i os, som ligger sådan, ja, vores rigtig gamle system og hjerne forstår det her. Og dermed bliver det lidt nemmere at slippe hovedet og tanken om at skulle være dygtig til noget, eller forstå, hvordan skal jeg trække vejret. Så det blev en virkelig spændende session.